Min rejse, den startede jo samme sted, hvor I er lige nu. Mange andre gymnasier i nærområdet havde hver deres ting at byde på efter folkeskolens afslutning, og det kan virke virkelig uoverskueligt at vælge imellem. Sådan havde jeg det i hvert fald selv. Men NRG tiltalte mig som et helt specielt sted, som jeg bare måtte være en del af. Mit navn er Markus, og jeg går i 3.G her på Nærum Gymnasium. Når jeg tænker tilbage, så er det jo helt vildt, hvor hurtigt gymnasierne er gået. Hvilken udvikling jeg personligt og fagligt har gennemgået, lige så vel som jeg kan se, at mine kammerater har gennemgået. Jeg husker nervositeten og usikkerheden første gang, jeg trådte ind på gymnasiet. Men det forsvinder allerede den første dag, når man bliver blødt op af de fantastiske, varme mennesker, der byder en velkommen, vores tutorer. Og da jeg kiggede mig omkring her i bygningen, så var det jo nemt at tænke, de næste 3 år, de bliver jo helt fantastiske. Så prøv lige at tjekke de her rammer. Og til det, der må jeg bare sige, de år, de blev fantastiske. Jeg kan huske, hvordan jeg rigtig hurtigt blev engageret i udvalgsarbejdet her på NRG. Vi har jo udvalg for nærmest alt, hvad man kan tænke sig. Udvalg, som tager deres job seriøst, og som også motiverer og inspirerer til, at man som elev kan gøre en ekstra indsats. Vi har et festudvalg, et traditionsudvalg og et caféudvalg, som sørger for at skabe nogle virkelig fede arrangementer, der bare binder overgangen sammen. Vi har et super disciplineret filmudvalg, som samler nogle af skolens kreative og hjælper med formidling af informationer fra de her forskellige udvalg. Så har vi et sundt skoleudvalg, der sørger for, at vi får noget ordentligt at spise i kantinen og får motioneret. Og det er jo vigtigt, at vi på gymnasiet både er sunde i dagligdagen og til de sportsevents, som skolen arrangerer. Så har vi et lidt særligt udvalg, nemlig vores Make a Change-udvalg, som bidrager til, at en hel masse børn i Afrika kan gå i skole og få mad. Det viser meget godt, hvordan der også hersker sådan en omsorg blandt eleverne på Nærum. Der er faglighed i verdensklasse, der er et socialt liv helt ud over det sædvanlige, når man kommer fra folkeskolen. Man føler sig privilegeret, når man i 2.G for eksempel kommer på studietur og får lov til at opleve den faglighed og det sammenhold, der er på sådan en tur. Og man kan ikke andet end bare kigge tilbage på det med et smil. Altså, når jeg sidder her som 3-års elev, så er det med en anelse ambivalente følelser, fordi jeg kan jo tænke mig til sommer og hue og vogntur, og det bliver jo fantastisk at få lov til at fejre det hårde arbejde, man har lavet de sidste 3 år. Men på den anden side, så bliver det jo lidt vemodigt at sige 3.x for sidste gang, og ligesom mærke, at det var de 3 år. Specielt når det har været, som for mig, de 3 fedeste år i mit liv. Så min eneste opfordring til jer, det er bare at gribe muligheden, selvom det kan virke skræmmende lige nu, muligheden for at opleve det her sted nærmest gymnasiet. I vil ikke fortryde, og jeg er helt sikker på, at NRG ikke vil skuffe jer.